er Bjarne Rasmussen, der er klar til nummer 21, som har Freddy Weihe, så Christian Vindhavn Rasmussen, Flemming Jensen, Jan Vestergaard, Kim Aamund, Mathias Storbæk, Ville Fredborg Jensen, så det er Massim Motorsports LMS-kører, Sim Møller, som skal starte som nummer 29, så har vi Lars Henrik Kastrup, Jens Østergaard Frederiksen, Eddie Brock, Mads Melin, Mikkel Lorentzen, så er det Trine Bonensak og Emily Kim Mortensen. Men det er altså de biler, der holder nede i pitten, og jeg ved også nede i pitten, så skulle vi også gerne have Katrine. Og hvis alt er så kan det jo godt være, at hun har nogle SSC-kører, der skal have nogle pokaler.